Vi har et spørgsmål fra Supanse Harbo, der spørger, er du flyttet hjemmefra? Nej, det er jeg ikke. Og det er en meget god grund til. Et er, at jeg kun lige har følt 18, og to er, at jeg ikke rigtig føler mig klar til at flytte ud endnu. Jeg har en der med, jeg føler mig stadig, jeg er stadig ikke super moden. Det kan også ses på mit video og så videre. Og jeg først lært til, at jeg er ikke den mest modende person. Og altså, jeg tror godt, jeg kunne klare mig selv. Altså, jeg tror ikke, det var nogle problemer, men egentlig godt, jeg har ikke lyst til det. Og det at flytte ud vil ikke rigtig give mig noget. Det vil kun give mig problemer lige nu. Altså, jeg tager jo hver dag til Odense for at gå til skole. Jeg tager cirka 1,5 time for hver vej. Men de 3 timer bruger jeg til at sove i bussen alligevel, men de generer mig ikke. Jeg er så vant til dem alligevel. Og hvis jeg skulle bo i Odense, det ville jo de 3 timer brugt på at passe en lejlighed i stedet for, eller passe mad og så videre. Så det mere, det vil ikke rigtig give mig noget at flytte ud. Andet end udgifter. Så det er noget, jeg har lyst til lige nu, og jeg vil generelt gerne blive boende lidt mere. Men selvfølgelig, jeg har ikke tænkt mig at blive her for altid. Det vil jeg ikke. Jeg vil helst gerne på et tidspunkt flytte ud, men det bliver bare ikke endnu. Måske når jeg går i gang med min videregående uddannelse, at jeg måske flytter ud en gang der. Det er spændende at se, jeg ved det ikke endnu, men det kan jo komme pludseligt. Hun har svaret på spørgsmål, lige går tage med bunden flere spørgsmål, så jeg vil skrive på YouTube eller lægge et videosvar.